Jeg har boet i byen hele mit liv, så altså, byen har en kæmpe andel i mig og i mit hjerte. Og jeg ser jo mig også selv bosætte mig her på et tidspunkt med min familie. Jeg skal ikke ud på landet i hvert fald. Så altså, byens puls og byens hold, altså også fra da man var lille, har jo betydet utrolig meget. Og når man så også samtidig får lov til at spille der og spille ind i parken og spille på diverse stadions rundt omkring, så det jo, betyder det mega meget. En Superliga-debut til 17-årige Victor Christiansen. Han er flot. Bare det at løbe ud til opvarmning gav mig den sygeste gåsehud, og så også bare det, de står og råber mit navn, det er jo noget, jeg har drømt om, siden jeg var en helt lille knægt.